Jeg husker en gang, hvor vi ventede på marken. Mig, min bror og en ny rekrut, der hedder Erik. Som han havde aldrig prøvet sådan noget her før. Men det var ikke farligt ligefrem. Næstjen, de ville jo ikke kunne komme, som sådan at sige. Men vi lå i hvert fald der på marken. Lige så stille begynder at høre flyets motor der i afstand. Og så vidste vi, det ville blive godt, det her. Det vidste vi. Fordi at vi havde allerede planlagt sådan det, noget, vi havde aftalt. Så snart vi fik alle ressourcerne, så ville vi tage ned og planlægge vores bumpning på togbanen. Sådan, drenge! Ja, knæk det var, drenge! Ja! Det er godt! Ja! Hold den ned, drenge! Fart på, vi skal videre! Ja! Nu tager den ene ind, nu tager den anden ind. Ja! Så tager vi køring i hans hvide ben. Okay, togskinnerne er her. Vi gemmer os den her busk herovre. Så går vi ind mod togskinnerne lige før, at... Det kommer altså ikke til at virke, det der. Nej. Okay, så ja, det vi gør. Vi har togskinnerne her, gør. Vi lægger bomberne her. Ja. Vi ligger herom, vi starter herom, bag de her små huse, der ligger her. Og så når vi får chancen, så løber vi ind, lægger bomberne, og når toget kommer, kan det komme videre. Okay. Er I med? Ja. Nej, vi var kommet ned til togbanen der. Vi havde ikke regnet med dem, der var soldater, der marcherede rundt om, fordi det var åbenbart noget, de havde prøvet mange, mange steder her i landet. At der var blevet bombet deres togbaner, selvfølgelig. Vi var for hurtige, vi sprang den, lige mens de ikke regnede med det. Og det, jeg kan jo tydeligt huske, at vi sned os lige så stille hen til den. Og så Erik, han plantede bomben. Og så mig og min bror, vi løb simpelthen bare væk, før Erik han knap nok havde sat den til at eksplodere her. Men så Erik han blev sgu fanget i den der eksplosion der, så døde han sgu. Det var træls. Erik, han var sgu en god dreng. Han var ikke så gammel, han var vel lige omkring de 18-19 år der. Men han var sgu en god rekrut, han kæmpede virkelig for det her land, og han brændte også for, at Danmark ikke skulle befries. Det han kunne godt se det gode i, selvom han ikke var dansker. Altså, det var bare Erik, han sagde sgu ikke så meget, men han var god. Han var en god rekrut.